Her sætter vi også på startnummer 5 på Christiansen til dig. Startnummer 6 på Mathisen holder sig med og startnummer 7 Lærke Olsen på opgangen. Det gør det her sportsligt. Ikke på samme måde. Bare 22 idioter. Ja, det er fandme ikke 22 idioter. Det er da dødens faktisk. Fodbold er meget sjovere end at ride. Og så lige snart nej. Nej, det er på mål. Eller så spiller de andre. Nej, det er mega fint. De gør jo det her sammen en anden gang, kan jeg sige. Ja, det kan jeg også tak. Det er meningen. Det er meningen, ja. Nævn han lige har byttet lidt væk på det til at ride. Det var til at ride i stedet for. Ja. Det snakker om. Det er noget til Astrid i går, så var jeg med fodbold. Så er det kommet gule ret, så er det selv i gang.